I dag skal jeg lave et trick, der jeg kalder bogprøven. Jeg har min grandkusine med mig her, som filmer, og så spørger jeg hende, hvilken bog vil du have til tricket? Etteren. Den her? Ja. Yes. Så tager du denne her. Det gør. Og bare, du behøver ikke at åbne noget. Okay, nu skal du sige stop. Stop. Her. Side 81. Slå op på side 81. Ja. Har du slået op på side 81? Ja. Der kan ikke se noget. Kig på de første 3 ord. Ja. Har du gjort det? Ja. Så lukker du bogen. Det har jeg gjort. Okay. Du kan huske de 3 ord, ikke? Ja. Så vi er enige om, du sagde stop ved hvilken som helst side. Ja, ja. Det første ord er jeg, ikke? Ja. Og det andet ord er har. Mm. Jeg har. Og så jeg har aldrig. Ja. Okay, må jeg lige kigge? Ja. Side 81. Side 81. Jeg har aldrig. Tak for i dag. Like og subscribe, hvis I vil.